Claro. Kom. Må hun komme hjem? Nej. Nå. Hvis du kommer og bliver kredsen med os, får du ekstra liv. Kommer aldrig. Du bliver her, når du sover her. Ja. Ja. Vi har en film. Gud, King Kong og Guld. Kong. Guldkong. Det går hernede over helvede til i din mave og alt det saft. Den har en anden. Kom nu bare besøg os.